jeg har slet ikke været et menneske, der har vidst altid, at jeg vil lave film. Altså, jeg kunne i princippet have endt med at lave alt muligt, men jeg kan bare ikke finde ud af særlig meget. Altså, jeg kan ikke finde ud af at have et fast job, sådan noget 8-4 overhovedet. Det, jeg kan finde ud af, det er at fortælle de her typer historier i billeder, men jeg har ligesom bare ikke haft andet valg. Det var det, jeg kunne finde ud af. Og så må man bare klø på. Jeg hedder Fie Ambo, og jeg er filminstruktør. Og lige nu er vi på noget, der hedder Kong Gulerod Film, som er sådan et sted, hvor rigtig mange dokumentarister kommer og klipper deres film. For mig er kameraet en måde at forstå min verden på. Altså, det er på en måde sådan et sæt briller. Jeg kan bedre forstå ting, når jeg ser det gennem en kamera. I starten går man selv rundt med en skrøbelig idé og tænker, ah, det er måske lidt skørt, men nu prøver jeg lige at sige den højt, og nu prøver jeg selv at arbejde videre med den, og efterhånden bliver det til virkelighed, og flere og flere mennesker går med på det, man selv havde, som var en lille skrøbelig idé. Og så sidder man på premieredagen, og hver gang så tænker jeg, når jeg sidder inde i biografen og ser den der film til premiere, det er for vanvittigt, at de alle sammen gik med på den der tossede idé, jeg havde for 3 år siden, eller hvor lang tid det typisk tager at lave sådan en film. Det er vigtigt, at man ikke vil elskes i sin film. Det er rigtig vigtigt, at man ikke laver sin film for at blive bekræftet af sit publikum og sine venner og alt det der. For så bliver man meget sårbar over for spidse albuer. Da jeg var yngre, der blev jeg meget påvirket, når der sad en investor og sagde, det der, det skal du klippe ud, det synes jeg er vildt dårligt. Så tænker jeg, gud, det bliver jeg nødt til at gøre, fordi det er jo dem, der betalte og sådan noget. Hvor nu har jeg det mere sådan, så må du få dine penge tilbage, fordi det er sådan her, filmen ser ud. Man vender sig til at leve med den usikkerhed, der er forbundet med at arbejde som freelancer. Altså, jeg har mit eget firma, men jeg ved jo ikke, om min næste filmidé går igennem, om den kan finansieres. Så man kan sige, at de første par år, hvor jeg levede på den måde, der var jeg sådan meget optaget af hele tiden at have mange film i produktion, fordi jeg var bange for ikke at kunne betale min husleje. Men efterhånden så har jeg fundet ud af, at det bliver sådan lige lovligt stressende. Så nu laver jeg kun én film ad gangen, og så til gengæld så laver jeg skole ved siden af. For jeg kunne også mærke, at det er en rigtig god ting, både at lave noget, som er et kunstnerisk udtryk, men også have fødderne plantet i sådan noget arbejde, hvor man kan se et dag-til-dag resultat af det, og hvor man bliver konfronteret med alle mulige andre problematikker, end man gør, når man laver film. Ideen til at lave den her friskole, den kom fra, at jeg sad i en skolebestyrelse med en kvinde, der hedder Karen McLean, og vi havde en masse ting, vi gerne ville lave på den her skole. Og så gik jeg samtidig og filmede en film, som var min film, der hedder Så meget godt i vente, som handler om biodynamisk landbrug. Og det var super inspirerende at gå derop, og jeg tænkte, ej, jeg vil gerne have, at mine børn, de lærer noget om de her ting. Jeg tror, de lærer nogle helt skøre ting i skolen. Vi skal lave en skole helt forfra. Og det var Karen helt med på. Så begyndte vi ligesom at lægge grundstenene for den grønne friskole, som så åbnede op her i 2014. Men grundideen er, at det er, sådan, det er en skole, hvor man tænker cirkulært og helhedsorienteret, så man er i stand til at tage vare på sig selv på sådan en meget mere konkret måde, end jeg synes skolesystemet gør lige nu. Og nogle børn, der har lyst til at tage del i den grønne omstilling, fordi det skal vi. En del af, hvorfor jeg sidder i den her hybridbil nu, det er jo ligesom den overgang, vi skal ind i. Fordi normalt så kører jeg altså kun elbil, og jeg er meget besat af den her tanke om, at vi skal lave om til elbiler, samtidig med, at der bliver opbygget vedvarende energikilder, så vi får vores strøm fra vindmøller eller sol eller andre vedvarende kilder. Og vi skal simpelthen til at tænke anderledes. Min store interesse ind i det her med at lave skole er faktisk at skabe undervisning til børn, der får lyst til at tage del af den grønne omstilling. Det vil sige, at de skal bevare deres nysgerrighed og deres risikovillighed. Og det er rigtig vigtigt for os, at de ting, vi løser sammen, ikke er sådan noget, vi leger, at det her er en situation. Det er en rigtig situation. Vi bygger rigtigt en skole. Det er jeres skole. I er med til at stå og lave væggene. I er med til at stå med træfiberisolering, og I er med til at putte ler på væggene og alt det her, ikke? De skal have lov til at lave fejl. De skal have lov til at afprøve nogle ting, som de ikke ved, hvor ender. Fordi det er så sindssygt vigtigt,
at det er helt okay at lave fejl. På vores skole er det rigtig kompetencegivende at lave fejl. Og det skal vi holde fast i, fordi det pres, der kommer udefra, som vi jo også nogle gange kan mærke i os selv, det er den der angst for, jamen lærer de noget? Kan de nu komme ud i samfundet og blive det, de vil bagefter? Og det er jo sådan et spørgsmål, som bliver stillet dagligt af alle mulige udefra. Altså ikke nødvendigvis forældrene på skolen, men af hele den måde, vi har struktureret vores samfund på, som er meget måle, veje og test og resultater og landsdækkende test, så børnene kan sammenligne sig med hinanden på landsplan og sådan noget der. Og det har vi jo strøget fuldstændig. Altså det er en hallucination at sige til børn, at de skal være risikovillige, hvis man samtidig giver dem karakterer. For de karakterer vil altid være dårligere, hvis de så ikke har svaret rigtigt på opgaven, så at sige. Der er rigtig mange processer, der er de samme, når man skal opbygge sådan noget som en skole, og når man skal lave en film. For det første, så skal du få en idé, der er sådan tilpas attraktiv for nogen at gå med på. Så den må godt være lidt visionær, fordi så kan du ligesom indskærpe konceptet så meget, så du ved, det er kun mig, der gør det her. Og det er lidt det samme, når jeg skal finansiere en film. Hvis jeg skal kunne finansiere den, så skal jeg finde på en idé, som er helt min egen, og hvor at investor tænker, det der, det kan jeg ikke få andre steder. Det er nok for hende, jeg skal have det. Når man så har fundet den der idé, som er sådan lidt unik, så skal man have nogle andre med på den, selvom at det er til tider ligesom at sejle afsted på Titanic, ikke? Og have fornemmelsen af, at måske synker vi lige om lidt, men vi spiller, bandet spiller stadigvæk. Vi starter den her skole, selvom at det foregår i spejderteltet, som vi bygger dagen før børnene starter, fordi vores bygninger ikke var i orden. Vi klør bare på. Mange vil sige, skal I ikke lige vente et år? Og vi havde sådan et, det er nu, der er momentum. Det samme med filmen. Det er ret tit, du også bare skal mase på, selvom at de siger, det gider vi overhovedet ikke være med til, det kunne godt droppe. Så kører jeg bare på med det. Nogle gange skal du simpelthen fodres ind som sådan en foie gras. Yes, når man skal have sin film finansieret. Ikke? Det er ikke folk, der kommer og siger, må vi ikke godt få lov til at være med på din film. Så der er rigtig mange ting i de to processer, der er ens. Det er langstrakte processer. Der er masser af modstand. Der er masser af belønning. Altså, det er virkelig sådan, det er op og ned hele tiden. Ikke? Nu har jeg jo været vant til, at mit liv var sådan der, når jeg lavede filmen. Så at gå ind i den her proces, der har været lige så vild. Selvom det føles vildt, så har jeg alligevel kunne læne mig tilbage og sige, nå, men det har jeg jo prøvet før. Det har jeg jo faktisk prøvet lige siden jeg startede med at lave film. Det har prøvet masser af gange det her. Selvom at det er et stormvejr, vi står i nu, så ved jeg, at det løjer af på et tidspunkt. Så der er rigtig mange lighedspunkter mellem de to processer.